model, så siger jeg ingenting. Det er nok et eller andet magasin eller et eller andet. Ej, det ved jeg ikke. Højt til en pige, eller? En dansk model? Det ved jeg ikke. Er det en fotomodel, eller hvad du er ude i? Det ved jeg sgu ikke lige, hvad du tænker på, ja. En statue. En person, som folk ser op til. Danish model? I can do Danish model. Yeah. Wait a minute. This is the Danish model. Det ved jeg ikke noget om en model. Det siger mig ikke noget. Model, hvad mener du? Sådan en tøjmodel, eller hvad? Man bliver ikke rigtig svigtet i det danske samfund. Nej, der kommer den danske model jo. Jamen, det er jo ikke det, vi mener med den danske model. Jo. Hey, halløj. Er det ikke rigtigt? Er du ikke den danske model? Jo, jeg er den danske model. Jamen, den danske model, den ser da ikke sådan ud. Jo. Eller hvad? Jo, altså... Den danske model er jo, ja, hvis man skal se ret på det, så er det jo arbejdsmarkedets grundlov, hvis man kigger på det på den måde. Jamen, den danske model, det handler om, at vi har vores forhandlingsret, og vi har vores overenskomstret, og vi har vores forhandling med arbejdsgiveren udenom det politiske system. Jamen, styrken for den danske model er jo egentlig, at de to parter, som udfører og modtager arbejdet, bliver enige om, hvordan det skal gøres, og til hvilken løn det skal gøres. Den danske model, det er en frivillig aftale mellem arbejdsgiverne og arbejdstagerne om at få en god løn og en god arbejdsvilkår. Den enighed, man opnår ved at stå i et forbund og vide, at man har et forbund i ryggen, hvis det skulle vise sig at være konfliktsituationer, jamen det giver jo en vis sikkerhed i og med, at man kan opnå enighed om de krav, man sætter ind i lokalaftaleforhandlinger. Når man går på større byggepladser, så hører man meget tit om folk, der på en eller anden måde har fået hjælp fra fagforeningen. De kan være uretmæssigt fyret og have fået erstatning, eller de kan være gravide og skal have brug for en masse hjælp angående hvordan og hvorledes. Så det er altså fagforeningen, der hjælper dem med alle de ting. Sidst fik vi seniordagen ind og mere barsel. Og nu håber vi så, at vi får noget for dem, der er mellemgruppen, dem, der hverken har små børn eller er gamle nok til at få seniordag. Men folk skal stille krav. Fordi vi skal altså ikke glemme 5 års sommerferie og 37 timers arbejdsuge. Det er ikke kommet af sig selv. Og det er nemmere at komme af med, end det var at få det. Jeg er 100% sikker på, at de gode løn og de gode arbejdsvilkår ikke kommer af sig selv. Det vil være til grin at tro, at en arbejdsgiver vil betale mere, end han skal. Jeg synes, det er vigtigt, at min fagforening har styr på de økonomiske aspekter i det, at jeg ikke skal gå og bekymre mig om jeg bliver underbetalt, eller der er simpelthen nogle regler, og de skal bare følges. Jamen det giver jo et utroligt roligt arbejdsmarked, fordi at arbejdsgiveren og arbejdstageren er jo enige omkring spillereglerne. Vi skal ikke sidde enkeltvis op ved direktøren og hælde vand ud af ørerne for at få en krone mere end alle de andre. Så det er rart, at man ved det godt, hvad er det fagforeningen, og hvorfor betaler man jo penge, og hvorfor skal man altså gøre det, og hvor skal jeg så gå hen, hvis jeg bliver for eksempel fyret eller et eller andet. Så ved man jo godt, at det er for, man skal kontakt med. For mit eget vedkommende, så var der en episode i Brønderslev, hvor der var nogle polakker, der gik og lavede noget, ja, det var så tømmerarbejde, hvor vi så blev enige om alle sammen, at vi blokerede pladsen, indtil at de polakker, de fik det samme løn, som vi andre fik, fordi de skulle ikke gå til ringere, end vi andre fik. Men det viste sig så igennem den debat, som FOA havde med ledelsen, at det var en uberettiget fyring, og den kollega blev så genansat uden nogen som helst repressalier af nogen art. Hvis man skal have en arbejdsskadesag, så går det hurtigt via arbejdsretten end via en civilretssag. Jeg havde for efterhånden en del år siden, hvor at, jeg var gået hen og blev en syg, og også derved var kommet til skade med min fod, hvor at, jeg så samtidig også har sagt op, men hvor at, jeg manglede en uges løn, hvor at, der var fagforeningen lynhurtigt til at komme ind og reagere på den sag der. Jeg har haft en arbejdsskadesag, hvor jeg har fået en rigtig god behandling igennem fagforeningen, og det har været vigtigt for mig at have nogen at snakke med derinde, som kan hjælpe mig med at kigge alle de papirer igennem, som jeg ikke selv har noget forstand på. Han har ikke fået pension, og det vidste han jo ikke, at han troede, det var regeringen derovre,
der sørger for det. Altså, det var en lov, men det er det jo ikke. Det er noget, fagforeningerne de har forhandlet hjem, ikke? Og der kunne vi så regne ud på, at han var faktisk blevet snydt for mange tusind kroner. Og der er han så kontaktet, det var så Chrisley, han var i. Jamen, han kunne ringe til Blik og Rør, så kunne de fortælle, hvad han skulle gøre, fordi de kunne ikke hjælpe. Jeg har faktisk været et sted, hvor jeg blev underbetalt. Og sjovt nok kom en fagforening ind i forbindelse med et møde og spise det sted, hvor jeg var. Og kunne godt se, at det jeg lavede og den løn, jeg fik, ikke hang sammen. De relationer, man kan have, og den hjælp, man kan få til at være enlig forsørger og til sine børn, det er det, der står mig allernærest. Hvis vi ikke havde den danske model, så ville det bare være et kaos, hvor vi ikke kunne forhandle vores egne vilkår, og vi skulle arbejde under dikterede forhold. Hvis vi ikke har medlemmer hjemme, så har vi heller ikke en overenskomst. Og det er jo sådan set lidt forfærdeligt, fordi det er det, hvad skal man kalde det, det er vores lønniveau, det er vores pension, og alt det der, det ligger jo i vores overenskomst. Det er ikke lovbestemt. Konsekvenserne ved, at vi ikke har også overenskomster og også fagforeninger, vil jo være, at vi ikke har nogen mindsteløn. Vi har ikke noget sikkerhedsnet for os selv. Vi har ingen rettigheder mere. Jamen, jeg har mødt mange, som ikke var medlemmer, og også som var meget skeptiske over for den danske model og LO-fagforeninger. Og du kan ikke rigtig sige noget til dem. De er nødt til at opleve, hvad det er. Føle det. Konsekvensen er jo netop, at de senere, måske ikke dem, måske deres børn eller børnebørn, kommer til at stå uden nogen som helst form for sikkerhedsnet med en løn på 60 kroner i timen. Jeg spørger jo selvfølgelig, hvorfor de er medlem af en uorganiseret fagforening, og det er på grund af prisen. Helt klart på grund af prisen. Og så spørger jeg dem så, jamen, hvad bruger I så den besparelse til? Der er nogen, der svarer, jamen, vi går jo i Tivoli, og vi har en rigtig hyggelig dag med børnene og går på restaurant og det hele. Så plejer jeg at sige, men så håber jeg sgu, at I har en god dag, fordi når dine børn bliver voksne, og selv skal købe den her tur i Tivoli, og der er ikke noget, der hedder den danske model, så er de sgu ikke råd til at købe det. Ikke bare lige se på, at jeg kan spare 500 kroner på årsplan. Jamen, det kan blive dyre 500 kroner, fordi skal du betale for at få den hjælp, som fagforeningen i dag tilbyder dig gratis, så er det dyrt at spare. Jeg skal da ikke stå og tale ned til dem, der føler 300 kroner, det er mig, men jeg siger bare, det er et dumt sted at spare. Fremtiden for den danske model, den lige i pt, så ser den måske ikke for god ud. Hvem ved, om 20 år, hvad så? Har vi samme arbejdsmarked i Danmark? Det tror jeg ikke, vi har, hvis at det fortsætter sådan her. Mange af dem, som er medlem af de såkaldte gule fagforeninger, de lever jo godt på, at vi andre vi har kæmpet for at få nogle gode arbejdsforhold og lønforhold gennem tiden. Der er selvfølgelig nogle ting, der har ændret sig her, nogle lovting. Det er jo blandt andet, at dagpengeperioden er flyttet fra 4 til 2 år. Og det har jo egentlig også indflydelse på den danske model. For det betyder jo, at man bliver nødt til at forlange længere opsigelser. Vi kan kun styrke den danske model ved, at vi står sammen, og at man kan få tillidsmænd rundt omkring på de forskellige arbejdspladser. Det fagforeningen gør nu, jeg ved i hvert fald, at Malerens fagforening gør det, det er, at de har organiser ud at køre ude på arbejdspladserne, så det er ansigt til ansigt. Men jeg har da været på andre arbejdspladser, hvor man egentlig har den opfattelse, at overenskomsten, det er bare noget, der er nogen, der ordner for en, og det behøves vi egentlig ikke at have en holdning til. Og det er jo fordi, at der ligger en masse arbejde bag, som vi ikke ser. Hvis vores kolleger ikke ved, hvad det handler om, og ikke ved, hvad de penge de går til, så kan jeg da også godt forstå, at man tænker, hey, hvorfor skal jeg så betale de 100 kroner? Jamen, det har vi ikke lige tid til. Nej, men du har tid til at sidde på Facebook 3 timer om dagen, måske, eller 2 timer, eller en time. Der kan du måske bruge et kvarter til lige at tjekke op, hvad står egentlig inde på min fagforening, ikke? Synliggør den mere i hverdagen også. Fordi for mange af mine kollegaer er den danske model måske ikke direkte synlig, men effekten og det kæmpe arbejde, der bliver gjort bagved det, er meget større, end man regner med. Og de unge mennesker skal vi have mere og mere med, for det er jo sådan nogle godt op i årene, nogle mange af os tillidsfolk, som prøver at kæmpe en kamp. Vi har prøvet kampene før. Vi skal have nogle af de unge mennesker med. Det kan ikke hjælpe noget, det er nogen som i min alder, eller bare lidt yngre. Vi skal have nogle unge mennesker med ind, som kan komme med deres præg på det her. Det er simpelthen så vigtigt. Og så skal der nogle andre metoder til at fange deres opmærksomhed. Og der er internettet jo rigtig, rigtig godt. Så er det jo klart sådan noget som Twitter og Facebook, det er noget, som de bruger. Nogle apps på telefonerne, noget IT, nogle unge mennesker, som brænder for det her, også på
på en eller anden måde noget uddannelse til, noget vigtiggørelse af den oplysning omkring den danske model. Det handler meget om inddragelse. Og når du inddrager nogle mennesker i det sammenhold, fællesskab, så opnår man en større gejst og en større effekt, og det betyder, at vi opnår noget større sammen. Sørg for at være medlem af de rigtige fagforeninger. I vores tilfælde så er det 3F. Det er dem, der kan hjælpe, det er dem, der giver noget. Men det er utrolig vigtigt at bevare den danske model. Den er jo også misundt og eftertragtet rundt omkring i Europa og verden.